Åh nej, der kom det en. Au, der kom en til. Nu skal jeg fandme køre dig ned. Så skal du ikke skyde mig ned. Jeg prøver også at undgå det. Kom, vi kører ham ned. Jamen, du skyder mig derned. Ah, så sprang den i luften. Ja, jeg har dræbt ham. Ui. Nu skal jeg se, hvor jeg landte henne. Dodie family loves exploding was feed by Mathias. Jeg har ingen anelse om, hvor fanden jeg landte henne. Jeg landte ude på sådan en vej. Okay, jeg kommer tilbage til dish. Skal jeg huske at trykke på Oh den? shit. Hvad? Jeg ender helt sikkert om på den anden side af bjerg. Hvad skal jeg som spawner? Oh shit. En truck. Whee! Det er sgu da sjovt der. Jeg tror sgu, jeg lige hoppe ud der. Fuck. Nej! Jeg er fandme langt væk. Nej, jeg sagde dish. Jeg vil ud på midten, så vil jeg prøve at snipe. Der var jeg. Så er vi på vej igen. Så er vi saben på vej. Sådan. Så er vi nede. Ikke been coming. Ja, jeg bliver sgu... Jeg bliver beskudt ned her, fordi han ikke... Jeg prøver at lande op på en af tårnene, så Jeg bliver beskudt ned her af en blå bil. Sportscar. Jeg skal nok hjælpe med at være sniper. Nej! For helvede. Hvor fanden er jeg henne? Fuck, Nej. det er lækker. Gør det ved dig? Ja. Jeg har den FPS på 51. Og jeg havde Jeg har 61. På hvad? På 19 stykker. Hold kæft, du har en lort det computer. Ja, jeg skal sgu da have en fancy lille helikopter. Så skal vi se, hvor fanden han er ham dumpen henne. Hej sulten. Lol, man kan affyre missiler. Kom sådan et missil. Hvad fanden var det? Der affyrede dem. Jeg var fandme tæt på det der. Nu prøver jeg at gå ind til den der. Du skal passe på de der missilkanoner-agtige noget. Dem der er sådan op langs med kanten. Det er sådan, jeg prøver at komme hen til for at prøve at smække styre den. Det ved jeg også. Ja, Den det skyder er snart igen. Hvad? Den skyder snart igen. Jeg tror sgu lige, jeg har tænkt mig at købe en eller anden... Nej, jeg har sgu en idé. Jeg passer på, der er en, der har en kanon. Nej, jeg prøver lige det som med den her lort, det er en. Jeg kommer ned og hjælper dig, når jeg lige har skudt ham af tum, eller den her ned. Jeg skal lige have fat i. Oj. Vel, du kan ikke springe i luften. Jeg kommer og hjælper. Pas på, jeg bliver beskudt igen. Kør lige ind under her. Lol, det kan jeg. Lol. Lol. Jeg kan køre ind under. Jeg er fuldstændig smadret en bil lige nu. Hvor er du henne? Nå, er du der? Og der er en eller anden, der... Jeg skyder efter den der grønne bil der. Hey, kom op til mig. Hvor er du henne? Jeg er lige kørt over den der grønne bil. Fuck, du er lækker. Shit.
Hvad har du kørende i baggrunden? Der kom noget. Jeg tror sgu bare lige, at jeg lukker Spotify af. Det har jeg også gjort. Ja, så er der ikke rigtig mere, jeg kan gøre. Det er ikke dig, jeg skyder efter. Jeg skyder efter ham tumpen, der skal rundt. Jeg er tæt på at ramme ham hver gang. Og så hoppede han ud. Hvad laver du? Prøv at ændre noget. Texture tail. Into listen. Hvad fuck laver han? Det hjælp på det. Hvad? Det hjælp på det. Kan du se mig? Ja. Au, hvad fanden var det, der lige kom i hovedet på mig? Jeg blev smidt ud. Jeg blev smidt ud af ham der. Ham der jeg skød før. Nej, ja, ham der... Ja. Hvorfor fanden kan jeg ikke køre? Hvad fanden er det? Nå. Nej! Hvad fanden skete der nu? Hvad fanden er hende nu? Jeg gør ikke noget. Hvad fanden er det for noget lort? Jeg blev smidt ud. Af serveren? Nej, min tank. Han har overtaget nok det noget. Og jeg har fundet nogle gode steder til at... Prøver vi bare heroppe fra. Vi tager min sportsbil. Nej, gå der væk, dumme. Hvad lavede du nu? Det er bare en missil, der skyder efter mig. Nå, er du en helikopter? Ja. Jamen det blev jeg også. Skal vi ikke finde et andet sted? Shit. Kommer hen til Dysik. Kommer. Nok en dumme, de er så spawnet en kampvogn op i luften. Hell no. Ja, de er bare spawnet en kampvogn op i luften. Og lander nede bag bygningen. Okay, shit. kom ind der. Jeg tror sgu bare lige, jeg på den helikopter. Hvorfor? Den gået lidt op i flammer. Den er gået op i flammer. Nej, pis, der kunne man så ikke lige komme ind. Hvordan fanden skal jeg så? Tid til at lave noget reference. Det var en dum idé, det der. Okay, der kan jeg komme ind. Fuck, det lægger ved mig lige nu. Og nu hænger jeg fast. Jamen, jeg hopper ud af den. Bare lige, du skal passe på, der er en, der kommer hen til dig. Jamen, jeg kan ikke gå. Jeg hopper. Jeg kan lige præcis ikke skyde ham. Jamen, jeg er i gang. Hvorfor kan jeg komme ind? Skæf. Kom her, skal jeg give dig missil. Dammit. Jeg tror sgu, jeg tager missil over fyren. Den der raketlavn. Ja. Jeg står bare ved en af de der indgang, der skyder efter ham. Nå, du står deroppe. Jeg var tæt på at ramme på med en gang.
fanden er han henne? Er han derhenne? Jeg kan ikke se ham. Okay, jeg kommer lige. Kommer lige min lille hammer eller sådan der. Sådan. Prøv lige at optage noget. Jeg kommer. Jeg kommer ind. Nej. Whee! Det gør det der. Hvor fanden er han henne? Hvor er du henne? Nå, du er deroppe. Nej, der er en til her. De der missiler der, jeg kan ikke udstå dem. Kan du ikke udstå dem? Ej, så kan jeg ikke engang komme og hoppe op til det der. Men jeg har jo prøvet selv at skyde dem noget. Jeg vil skal skyde. Line. Hvad laver du? Skød noget. Det ligner, du står i ingenting for mig. Jeg aner ikke, hvor du er henne. Ja, nede foran dig. Nå. Fuck, det er lækker. Nå. Hvor fanden er du henne, når du er der? Hvad skal jeg sgu godt deroppe? Hey, der er sådan en vej heroppe. Hvad laver du? Prøv at komme ud på midten. Så lidt risikabel måde. Hvordan gør du det? Jeg hænger nedenunder, så skyder mig bare frem. Nå. Okay, jeg kommer også ud mod midten. Okay, jeg er næsten ude på midten. Jeg skal lige ned på banen for. Gør lige min knallert. Hvor er du henne? Jeg er ude på midten. Der er der ikke, jeg kan ikke se dig. Jeg er ovenpå. Nå, jeg kører nedenunder. Nej. Jeg kører nedenunder på en lille knallert. Med 72 kilometer. Ah. Okay, jeg kommer op til dig. Dum idé. Hvorfor? Fordi jeg lige skød mig selv med en raket og fyr. Hvor er du henne? Sådan, nu er jeg nedenunder. Okay, jeg er på vej op. Jeg er på vej op skal mod bare op igen. Jeg er på vej op mod den der platform der. Jeg er for doven til at gå derhen. Hvad er der tog en helikopter? Nej. Jeg har min lille knallert op på 4 wire. Det er jo 4. Det er nok bare en meget dum idé, når. Nej, du er forkert vej. Man skulle næsten bare lidt væk, og så bare komme med et fly eller noget. Hvorfor med et fly? Fordi så kunne man komme herhen. Oh shit, det er underligt at køre op på 2 kabler. Eller 4 kabler. Med en lille knallert. Ja, det tror jeg på. Kæft, det er underligt. Der er en eller anden, der hedder Dummy. Dummy. Au, Ja. nu dør jeg, fordi jeg ikke... Lav lige maveplasker. Hvad fanden er det? Nå, pis. Kom her, Dummy. Det var mig. Yes. Lol, Skød det ser ham. dumt ud. Jeg står foran knalleren. På den. Jeg skød Dummy. Dummy. Jeg hjælper op til dig. Ja, du. Skød du dummy? Ja, en eller anden, der hedder Dummy. Weapon. Hvor fanden er den der sniper rifle? Der var den. Sniper rifle. Sådan. Så du bunderøven her i går? Nej.
Hvor er du henne? Nu er jeg sådan nogenlunde ude på midten. Og nu er der sådan dejligt 40 fps. Ikke ligesom før. Der var helt til op til 7 fps. Jeg var tæt på at ramme dig. Prøver du nu at skyde mig? Jeg skulle lige se, om man kunne sigte derfra. Og jeg havde ikke engang zoomet ind på dig. Tror jeg nok. Nej, jeg havde ikke zoomet ind på dig. Okay, jeg tror sgu bare lige at droppe og filme mere, fordi den der fps, den er fandme lav. Jeg tror bare, jeg stopper også nu. Hej hej.